Velkommen til vores præsentation, hvor vi vil bevise præsident Garfield. Præsident Garfields bevis består af 3 trekanter, som danner en trapez. Første trin er formlen for en trapez. En halv gange b plus a gange højden, som også er b plus a. Her skal vi så gange ind i parenteserne, så det kommer til at hedde b gange b, og så b gange a, og så a gange b og a gange a, hvor vi så får hernede b anden gange a anden plus 2ab. Og så bagefter så tager vi formlen for en cirkel, som lyder på en halv gange højde og længden. Og så først så siger vi en halv gange C2, som både er længden og højden i den store trekant. Og så bagefter så tager vi de 2 små trekanter, som er 2 gange i parentes A plus B, divideret med 2. Yes. Og så forkorter vi vores bryg. Når vi så har forkortet begge bryg og har dem begge to, så sætter vi op på hver deres linje og sammenligner dem og ser, om det kan passe. Og først så starter vi med at fjerne den halve, som er på begge sider. Og det gør vi ved at gange 2 på begge sider. Så giver det 1 gange, og det kan vi bare slette. Bagefter så har vi 2AB på begge sider. Og de 2 AB de går op med hinanden, så dem kan vi så fjerne på begge sider. Og det betyder så til sidst, at vi har C2 er lige med B2 plus A2 tilbage. Den Gik! Op. Udråbstegn. Sluk.